I dag har det simpelthen ikke lige været julekalender oppe. Det har der ikke, fordi jeg havde rigtig travlt i morges, og jeg vågnede lidt sent. Så ja, men i den her julekalender, der fik jeg altså sådan nogle her. Nej, nu har jeg spist den. Men jeg fik sådan nogle Kinder Bueno, eller sådan nogle små Kinder Worms, eller hvad de hedder. Så fik jeg den her. Fik jeg en slikkepind med passionsfrugt, den har jeg også spist. Og så fik jeg et vandmelonbolsje, det ved jeg ikke lige, hvor jeg. Og så fik jeg det her. Og så fik jeg... Wow, jeg må tænke på at finde også den der. Shit. Så fik jeg sådan en her chokolade. Hvorfor? I lægger lige der. Okay, jeg lige har fået den her op måske. Sådan der. Så fik jeg den her. Så lad os lige smage på den, for det er faktisk sådan, den, jeg har mest lyst til lige nu. Rykker lige min julekalender, der begynder at være tom, den her. Ej, der er stadig gaver nok til. Den der. Den er bare så god. Jeg tror, der er det marcipan inde i. Søster. Det er marcipan. Altså sådan, det er okay. Jeg vil bedre kunne det almindelige. Bare med hvid chokolade, som der også er i gang med. Det var det i går. Forgårs. Jeg har faktisk været alle dage. Det smager meget godt. Tak for det. Og jeg vil bare lige sige, at jeg ikke var video på grund af det her. Hej.